Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Den gang skal vi reagere til endnu en serietrailer, det er jo så. Det er nemlig Totally Spies sæson 7 trailer. Ja, de ville jo bare det hele hobby lige front og ikke lade sådan noget fans, når man lige streger ved siden af hinanden og så videre. Udover udopstegnen bag Totally Spies. Men det er ikke lige det, vi skal hele snakke om. Vi skal jo bare lige have fundet ud af, eller kigget på hedder det jo, at på den nye trailer her, fordi at det her kom lidt ud af det blå, at vi får en sæson 7 af Totally Spies, og dog, jeg vidste ikke, der var så mange sæsoner af det. Fordi jeg kan godt huske, at jeg så alligevel en del af det, da jeg var lidt mindre. Og jeg ved godt, det var måske mere henvendt sig til piger. Men jeg synes ellers, det var sådan meget spændende. Altså, jeg kunne godt lide det der action-pack og sådan det humoren, der var i det. Og så tror jeg måske også, dengang jeg var lige, så synes jeg også, de var meget pæne. De tre tøser, der var hovedpersonen i det. Men selvfølgelig, deres udseende kunne jeg ikke få mig helt ind i serien, men jeg tænkte sådan, hvad er nu det her for noget, okay? Men så gav jeg den chance, ligesom med Powerpuff-piger, fordi det var også mere hensyn, jeg tror også, det var mere hensyn til piger, men jeg kunne også godt lide det der action noget, action der var der i, og så alle de der skurke-designs, der var, altså designs på skurkene, dem kunne jeg faktisk også godt lide, så, og historien med Powerpuff-piger var jo også meget interessant, så det var det, der sådan kæmpte mig ind her, og det samme gælder her i, fordi det var sådan lidt. Ja, det er sådan teenage piger, kan man sige, eller i hvert fald i deres unge voksne alder i minimum, at så lige pludselig så bliver de kastet ud i spionen, mission og så videre. Men jeg kunne godt lide det action, der var i, og humoren, som sagt, og sådan, og jeg tror også, det var det, der sådan dræbte mig lidt ind, fordi jeg kunne godt forestille mig, at jeg var lidt bekymret for, om det var noget, det ville være for mig, men jeg gav det en tak, og jeg synes faktisk, det var meget skægt, så. Så det bliver spændende at se, hvad det kommer frem her, fordi det var sådan bare ud af det blå, at jeg opdagede det her, og, jeg tror bare, fordi jeg scrollede igennem Facebook, så lige pludselig var der bare sådan, hey, Totally Spies får en ny sæson efter så lang tid, og nu er der en trailer til den, og den er her. Og så tænkte jeg, nå, okay, interessant nok. Og så tænkte jeg, så må jeg jo give det en chance, fordi det var alligevel en lille del af min barndom, også i sådan starten af min teenageår. Tror jeg også, jeg så lidt af det, men det var sådan hen i derhen af, tror jeg. Og dog, det var tid efter, at trailer som var udkommet, så kunne jeg godt se, der jeg så lidt rundt omkring, at folk ikke var særlig begejstret for den her nye hvad man kan sige, artstyle, de har sat for den her serie her. Og jeg kan så godt se det lidt nu, det er sådan lidt, de er gået lidt væk fra den gamle stil. Og det er selvfølgelig også fint nok, når de prøver at gøre det lidt moderne. Nogle gange fungerer det, andre gange fungerer det ikke. Men som det ser ud nu, så er jeg heller ikke sådan helt fan af det. Hvis jeg skal se, hvis jeg kommer til at se det her, så kan det godt være, at det er sådan noget, jeg skal lige sådan vende mig til. Fordi altså. Jeg kunne godt forestille mig, at når det går så lang tid, at det sådan skal forestille, okay, nu er de som blevet lidt mere voksne, og så kan det jo godt være, at de måske ikke har været så meget spioner længere, og whatever, ikke? Og så lige pludselig bliver de bare kastet ind i spionmissioner igen. De ligner sådan stadigvæk sådan lidt, så selv som stadigvæk unge, men det er sådan stadigvæk sådan lidt. Altså jeg vil sige, det er lidt forkert. Jeg mener, det er Chloe, der er den lyshårede her. Det ser ikke helt rigtigt ud på hende i hvert fald, men igen, det er nok vinklet måske, fordi Alex, mener jeg, hun hedder. Hun ser sådan lunere fint ud, men det er stadigvæk sådan lidt off, og vi kan selvfølgelig ikke se. Det er Sam, hun hedder, mener jeg, hende den rødhårede. Hende kan vi så ikke lige helt se ansigtet på, fordi hun vender ryggen til her. Men i hvert fald, jeg ser her, så er det nok i hvert fald en artstil, man lige sådan skal vente sig til. Igen, jeg ved ikke, om det er også bare fordi, jeg vil være en sur gammel mand og tænker, det var så opbilleder i gamle dage, men med gamle tegnefilmstil og så videre, men altså, det er sådan, ser ikke helt forfærdeligt ud, men det er sådan noget, jeg tænker, det skal i hvert fald lige vende sig til i hvert fald. Men ja, hvis jeg synes, at historien måske er interessant, så kan det godt være, at jeg kan gå over det, kan man sige. Men ja. Og det er jo så det, vi skal til at finde ud af her. Undskyld, jeg er sådan lige mumler lidt. Det er sådan sent på aftenen, jeg er sådan lidt halvtræt, men jeg tænker, jeg må hellere lige få det ordnet nu her, inden jeg glemmer det, ligesom jeg har gjort før med nogle af de tidligere. Så. Men i hvert fald, at jeg tror bare, vi skal gå direkte til sagen her, og ikke spille mere tid nu. Traileren er heller ikke så lang, så jeg ved ikke, om det er en hensyn til, at sæsonen ikke er særlig lang, eller de bare vil sådan, du ved, tease lidt her og der, og så ikke vise det helt store, så. Dog en ting, som der også er sådan dukket lidt op på Facebook og så videre sådan lidt inden det her sæson udkom, at der var faktisk nogen, der sådan, hvad kan man sige, sådan
gav, hvad kan man sige, gav en kompliment til folk, der animerede de gamle, den gamle serie, fordi hver ny episode, så havde de nyt tøj på, sådan, når de gik til skole og så videre, hvorimod de fleste tegnefilm, så havde de nærmest altid det samme tøj på. Hvorimod i Totally Spies-serien, så havde hver episode, så havde de en ny form for tøj på, hvilket selvfølgelig var meget fint, at de ville gå den ekstra meget for at gøre det. Og hvilket også gør det måske lidt mere realistisk, at de ikke har det samme på hele tiden. Selvfølgelig deres spiondragter var det samme, men altså sådan deres hverdagstøj. Og det giver så også af mening for Clover, fordi hun var jo sådan en, jeg ved ikke, så husker, hun var sådan en rigtig shoppe-freak. Sådan en typisk, hvad man siger nu til dag, sådan en wild girl-agtig noget, hvor hun elsker at shoppe og bare elsker at få nyt tøj og ting og sager og make-up hele tiden osv. Så det passede fint med, at hun så skifter tøj hele tiden. Og gør det lidt mere realistisk på den måde. Så det var også en detalje, jeg ville have lige sat op der, fordi det synes jeg, fordi det var ikke noget, jeg tænkte over dengang, men da jeg så de der billeder der, eller memes, eller hvad man skal kalde det. Jeg tror ikke, man kan kalde det memes, men sådan en appreciation, så tænkte jeg, nå ja, det er sgu rigtigt. Det har jeg sgu ikke lige tænkt over, så tænkte godt gået. Så om de så også gør det her, det må vi så se også. Jeg kunne godt forestille mig det, fordi det var lidt af stilen dengang. Altså, jeg ved så ikke helt, hvor mange af sæsonerne jeg så. Fordi igen, det holdt jeg jo ikke øje med dengang. Jeg holdt jo ikke øje med en årlig sæson 1, årlig sæson 2. Det var sådan noget, det var godt, at tænke, åh, det skal jeg se, og sådan nogle ting. Men mere selvfølgelig, var en episode, der er næsten ude, den samme episode, sådan for eksempel ugen eller to uger før, og så ikke rigtig lyst til at se det, så slappede den selvfølgelig væk. Men ja, en anden detalje. Nå, ikke mere snak. Lad os bare gå i gang. Så let's go. Okay. Okay, jeg husker deres navn rigtigt. Welcome to Whoop World! That's me, Velina. Listen up, spies. We've been getting reports of strange and frightening creatures all over Singapore. These drones got serious attitude. Hello, I'm Glythis Dark. Sup, fellow whoopers? I'm Toby, and this is my lab. We are so gonna be fast friends. Uh-oh. Oh, my butt. What are you losers doing here? Hi, Mandy. This is going to be fun. Det er selvfølgelig en form for reklame, det skal vi så ikke lige se, vi kan lige sætte det her ned i. Okay, nu stopper den der. Ja, interessant. Jeg vil så sige, at Arsene blev lidt bedre, det var så meget bare vinklen der, men man kan i hvert fald godt se, at det var ikke så galt, som jeg havde tænkt, det ville være. Men man kan i hvert fald også godt se, at de har, altså jeg vil sige, jeg kan bedre lide den gamle stil igen, hvis jeg skal være helt ærlig, men ja. Det virker som om, det sådan kører meget det samme, så det er selvfølgelig lidt mere moderne, fordi nu har de åbenbart også drones og ting og sager, mere sådan robotisk-agtigt noget, hvilket er selvfølgelig også interessant og giver også lidt mening, hvis det skal foregå lidt mere i denne her moderne tid, eller måske lidt mere ud i fremtiden og så videre. Så, men det virker også som om, de stadig har de sådan gamle ting, sådan make-up, der er våben og så videre, sådan læser og læbestift og sådan nogle ting, så. Men det virker som om, de går lidt mere over sådan noget kawaii-agtigt look for, altså sådan en form for animationsstil, hvilket er fint nok, men det er bare sådan, jeg føler lidt, det ødelægger det, fordi det her, det er meget fint, jeg ved ikke helt, hvad der sker, det er, om det er sådan en form for one-off ting, hvor det er mere anime-agtigt noget. Men ja, det virker som om, det stadig kører sådan, altså samme humor og lidt af sådan den samme stil, som forhold til ting og sager, men man kan i hvert fald godt se, at de har movet oven fra skolen. Jeg ved så bare ikke lige helt, hvad de så laver nu, om de har sådan et normalt arbejde, eller om de er sådan videreuddannet, eller nogen af dem er. Men det er jo så nok det, man skal se serien for, kunne jeg forestille mig. Det er jo fint nok, at vi også får nogle nye skurke. Altså, det virker også, som om de prøver at komme ind i den virtuelle verden, hvor der er en ny skurke. Jeg ved så ikke, om han bliver sådan hovedskurken i en hel sæson, eller hvad det bliver til. Men det virker som om, i hvert fald også, de kommer lidt rundt omkring i sådan den moderne verden, sådan den virtuelle verden og nye ting og sager. Og så selvfølgelig også gamle familie-character, som det bliver vist her, som Jerry og Amanda og så videre. Så
Det er jo også fint nok, at de får lidt af de gamle kendier tilbage igen. Så men det bliver også, det er også spændende at se om, eller lidt sjovt at se om, hvad de skal bruge hende til. Hendes hjælp til, fordi hun var ikke sådan begejstret for at se, men igen, de var sådan lidt, man kan sige, rivaler eller enemies eller et eller andet. Hvad kan man sige, i serien i hvert fald det, jeg husker. Selvom jeg tror, hun en enkelt episode, så var hun vist med som spion for dem, men I don't know. Men i hvert fald, igen, artstilen på serien skal man nok lige vente lidt til, men det er ikke sådan forfærdeligt. Jeg tror godt, at hvis jeg efter et par episoder, så kan det godt være, at jeg sådan har lært at leve med det. Men ja, ellers så virker det som om, det er sådan stadigvæk, at det er sådan, jeg tror, jeg vil gentage mig selv igen, men sådan samme principhistorie og så videre med, nu der sker nogle forfærdelige ting, at undersøge det og få det stoppet, og så kan I gå tilbage igen og være jeg selv igen. Dog virker det til, at de kommer til et nyt sted, den gang, hvor de, deres spionorganisation har lavet en eller anden nyt sted, og så kan de være der i stedet for, og så er der en ny leder der i, hvor jeg ved ikke om Jerry er blevet pensioneret eller andet, eller kun er med som få gange, I don't know, men ja. Men i hvert fald, jeg har vist ikke så meget andet at sige denne her gang her. Om jeg vil se det, I don't know. Jeg har i hvert fald rigtig set noget til det i lang tid, så det er jo ikke fordi, det er sådan noget, hvad kan man sige, jeg har været stor fan af, som jeg snakker om og så videre, men det er selvfølgelig, jeg snakker om måske gamle tegnefilm, man så dengang, men ikke sådan, at jeg har, du ved, sådan plakater med dem, eller figurer med dem, eller t-shirts med dem, eller noget. Det er ikke sådan lige så stort, men igen, det har jeg heller ikke med de fleste tegnefilm dengang, men altså, det er jo sådan noget, hvor nostalgisk, eller du kan ikke finde ud af at tale, men I ved godt, hvad jeg mener, sådan at man ser tilbage på det og tænker, åh, det var en god tid dengang, med den form for tv, men ja. I don't know, jeg ved heller ikke, hvor det bliver streamet henne. Jeg tror, det var det ikke Cartoon Network, det var på? Jo, Cartoon Network og så Max. Okay, så ja, man kan jo se på HBO Max, eller Max, som det kommer til at hedde nu. Fordi HBO eller Warner Bros. Eller noget af styrer, den er jo meget ikke rigtig kan beslutte sig med navnene. Men ja, det er en anden diskussion til den gang. Jeg tror i hvert fald bare, at vi skal stoppe den her video, så i hvert fald sige tak, fordi I så med. Giv en gerne en like, hvis I kunne lide videoen. Kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen her. Kommenter også gerne ned, hvad I synes om den her trailer her, om I måske skal. Jeg regner med at se den, så I det, var I gammel nok til at huske, at det kørte på Cartoon Network dengang i 0'erne. Og hvis I gjorde, ville I måske overveje at se det her igen for at få lidt, jeg kan sige, nostalgia tilbage. Eller tænker I artstilen og alt det der, og måske historiemæssigt, ikke lige op til din kop te. I hvert fald, fortæl mig gerne jeres mening om det nede i kommentarfeltet. Jeg har socialt medier nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at følge med der. Og hvis du kan lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer frem, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Eller, der var den. Og hvis du har tid og lyst, kan du også prøve at tænke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg sætte meget stor pris på. Men ellers så er det ikke så meget at sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så. Det var alt for den gang, så jeg håber, vi ses. Hej!